Så har vi far og Mogens, der lige er kommet hjem ned fra byen af. Vi har været på en hyggelig tur, og Mogens han har hans kjortel på. Over bagved der sidder Morten og Janni. Og far han løfter lige op i kjortel. Så vi har haft en god tur ned i byen.